Okay. Du må ikke tabe den ned i jorden. Nej. Vi ser, hvor dybt den her kanishul er nede i jorden. Vi kan også tage en pind og så se, hvor langt den kan komme ned. For eksempel. Der var fluer dernede. En pind. Hvorfor bruger du ikke? Fordi... Hvis man lige nu tilbage dernede. Er der en tallerken dernede? Den har selv taget den derned. Vi har taget den op 3 gange. Det var totalt langt. Er det? Kan ikke engang komme derned. Okay, skal vi se, om den her skov kan komme hele vejen ned? Ja, det finder vi lige. Ja. Okay, kan du komme ud? Ellers så bliver den sikkert. Det er crazy, det der. Det er vildt. Du sprøjter sig. Undskyld. Undskyld, Emma. Skal vi se, om det går ned? Det er et spændende øjeblik, det der. Oh my god. Hvad laver du, Emma? Der er sand. Mm. Det er vildt, det er vildt. Første gang, det blev filmet i hele verden. Det er en premiere. Det er live. Jamen, kom så stik den skov ned i. Og vi ser lige, hvor langt den er. Hvorfor er du ikke mig? Den er så langt der. Den er det halve af Emma, sådan cirka, ikke? Så skal jeg se, Sådan om cirka. halve mig kan komme ned. Om det halve af Emma kan komme hele vejen ned i det hul, minus har gravet. På salt i jorden har sparket op. Den er død. Nej, den kravler der. Hey. Emma, kom så. Hedder den Star. Hej Flem. Palle. Ja, hej Solvej. Hvorfor kalder du mig altid det? Hvorfor kalder du mig Flemming? Det ved jeg ikke. Fordi du mindede lige lidt om Flemming. Nå, du er måske ved at lappe. Nej, vi skal se, hvor dybt det er. Det er totalt dybt, det er Flemming. Hej Flemming. Okay, du skal vi se, hvor langt den Jeg kommer. lægger lige hegnen på igen, ikke Emma? Hvad? Jeg lægger lige det her på, ikke? Trådnet Ja, på igen, ikke? selvfølgelig. Det her det er dybt. Det er vildt. Er du klar? Emma, jeg skal lige høre, hvordan det gik med de regnstykker. Det er halve af Emma kan komme Jeg kan få den derned. længere ind. Vi kan få den længere ind. Hvad? Dem fra i går. Nå. Hvordan det gik med dem. De der, vi havde lavet, de var Vi skal rigtig gå gode. hele vejen Og de rundt andre, de her. var sådan... Og en tegn opgave 5, den sidste, den var måske meget helt svær. over til. Men ellers så var det noget meget logisk noget. Jamen, jeg vil godt se det. Ja, Og gerne til jer, fordi det vil jeg godt lide. Det vil jeg sgu godt lide til en anden gang. lad os lige se. Jeg kan få den længere. Længere end Længere end- halve af Emma. Her til min arm her. Fordi min arm her kommer med. Prøv at se. Lige her. Hele vejen derfra. Og hele Hvor er det der. kaninen? Den er her. Og der kan den komme Ned længere. i det hul, som den lille kanin. Hullet er længere end det her. Er det ikke Sådan noget, sejt, der er- Palle? Jo, det er mig så. Vi kan finde noget, der er længere her. Så vi får se det. Vi finder noget langt. Jeg ved det. Den her meget lange net. Du skal nok gå med den her spids ned først. Se lige min skygge. Og jeg tager kobler Er den her ikke på, længere? hvis nu det er sådan. Ja. Okay, den Altså, her det er... er totalt sygt, det her. Den er lige så høj som Emma. Næsten. Tæt på. Så ser vi. Det er vildt. Det er totalt vildt, det her. Det her Jeg har aldrig set noget lignende. det drejer sådan her. Jeg er bange for at ødelægge en zone. Det ville være lidt synd. Fordi den drejer lige her. Jeg er bange for at tabe Emmas mobil. Men det gør jeg ikke. Altså, jeg kan kun få den her ind til. Så meget tæt på en. Hvor høj er du, Emma? 62. Så det er, Eller 63, 64. det er næsten lige så langt. Går lige så langt ned som næsten 1,63. Og ved I hvad? Hullet, det snorer sig, så det kan faktisk være den lidt længere. Men for den der kan jo ikke dreje. For helt lige i gang, hvor Emma kan få sine fingre eller hænder ned, der er den næsten lige så langt som Emma her. Emma kan næsten ligge nede i det. Det kan jeg altså ikke, fordi jeg er lidt højere. Undskyld, Emma. Er det ikke vildt?
Du er en dygtig kni. Ja. Jeg måske skal sætte ned det der søm. Sådan der. Det er fordi, den slipper tit ud. Nå, vi siger farvel herfra. Og se, den var længere end den der pind der. Crazy! Jeg tænker, at min tænker, nu er det pillet med kniv. Nu er den sikkert sur på, at vi må holde gå. Farvel! Hvor er min sko nu? Ja, farvel Emma. Og farvel, kni. Stampe. Jeg tror, den hed Linus. Linus. Åh! Det var et hold. Ja, farvel Stampe. Farvel Emma. Og farvel Amalie.